Denne her vin, Mucho Mas, stammer fra Spanien, nærmere betegnet området Valdepeñas, hos en rigtig god producent, der hedder Felix Solis. Mucho Mas betyder meget mere på spansk, og det er den virkelig også. Mucho Mas er en meget kraftig vin, men det er en kraftig på en blød måde. Den er ikke særlig syrerig, men den rammer alligevel folk, som gerne vil have lidt syre i vinen, lidt sukker i vinen og en blødhed i vinen, og den går rigtig godt til grill, når vi tager rødvinen. Den hvide er til en lettere, lidt sødlige stil, men alligevel ikke sød. Det er absolut ikke en sød vin. Det var Mucho Mas-serien, og som du kan se, så er der noget for enhver smag.